还有什么的？就是 Oslo video igen. Det er Aftenen 6'er. Det er Aftenen, og så spiller Ludo mig med den. Er det Romeo? Det kunne måske også være med på kanalen. YouTube. Okay, hvad er din næste træk? Hvad er der sket nu? Ikke noget. Er det mig? Ja. Er det en 6'er? Nej, jeg har ikke den her ud. Er den her død? Nej. Nu skal det ikke handle om det. Vil du ikke fortælle, hvad der lige er sket? Nej. Vil du ikke det? Mit privatliv. Man deler altså ikke alt på YouTube. Nå, men det er det samme selv. Men det kan være, at det gør, at der er mange, der gerne vil se en video. Jeg synes, at det er meget mandigt. Jeg er pink over det hele. Må jeg se? Pink. Pink helt vejen ned ad gangen. Pink er der. Det er bubble zone, der er lige dernede. Jeg er dernede, hvis I ser det der blå op. Bag min skulder. Der. Og så er det nu. Så. Ind i entréen. Det er uoverfølgelig. Hvad gik han? Skal vi ikke lige gå ud til den? Nej, de sagde, vi skulle være her. Hvad skal vi nu? Skal vi vise det, vi har lavet? Vi har købt Lego. Det er meget pænt. Den er mega sej. Det er min. Det er Romeos. Og det her, det er min. Det koster ret meget. Og det her, det er også til mit. Og prøv lige at se den her wizard. Wizard. Hey, det er wizard. Han er også rigtig sej. Det er retardo-hesten. Nå, han skal gerne herop. Han er så på sin tornado, det er mig ikke. Skal vi køre dem ned? Kan vi lige køre dem ned? Nej. Sådan der. Toilet. Ikke så spændende. Nu kan vi stå her. Godt bad. Meget fint. Og nu Martin Grøn. Og nu Martin Grøn. Han vil jo også få flere sammen. Det er min telefon. Nej, Samsung Galaxy S6. Det er meget fint. Når Martin Grøn, han vil også få flere med, ikke? Når Martin Grøn vil også på ferie, han slår en skid, så stinker hele rummet. Intim. Okay. Godt at vide. Ja, det er godt at vide. Den siger lyd. Men den er rigtig. Kan du høre det? Shit. Det skal fandme være koldt her. Okay, det lød ubehageligt. Skal vi lige gå ned i Bobby-rummet? For at vise den, hvad det er. Ej, skal vi ikke prøve at bade? Nej, men det må jeg ikke. Vi skal se, hvor vi går. Nej, vi har ikke lukket. Lukket dog. Nej, vi kan ikke gå, fordi vi har ikke... Nej, vi har ikke noget pas. Ting. Den der ting er lidt. Kæker. Det kan vi da godt få. Det har vores forældre. Jamen, det har vi jo ikke lige her. Men nederst, der sover jeg. Der sover min mor. Der sover Rune. Og det er der fjernsyn. Men hvad er det røde til? Og så har jeg fuldstændig glemt ikke faktisk, at Rune er. Hvad er det til? Det er sådan noget lidt tidligere i... Hvad tænker du på? Okay. Så hold fjernsynet op eller sådan et eller andet. Tak. Meget, meget. Ja. Jeg vil sige, at det var... Det er jo ligesom Thomas repræsenteret holdet, jeg vil gerne sige. Ja, det er meget fint. Jeg tager lige lidt mere slik her. Ved du hvad vi kalder Kalle her? Vi kalder... Ja, det er meget fint. Kalle her. Ja, der fik du så sagt det. Han er jo...
så har jeg brug for en af... Krabbe. Hvad sker der her, krabbe? Skal du give mig en krabbeburger? Hvad er krabbe? Skal du have noget af min krabbeburger? Jeg får tjent. Det gør jeg altså. Så er der noget varme med at bruge striber med mig. Ej, prøv at se, der er en køjeseng. Den er skældt i dag, ikke? Det svarer han, det kan det. Hvor er det godt, du kommer, du danske Sherlock Holmes? Danske Sherlock Holmes, man! Jeg hører, der har været... Jeg er snart færdig med videoen. Fortæl mig, hvor gerningsstedet er. Jeg skal meget vise før i morgen. Der skal vi den, der er vi i Norge. Min skarpe snusind fortæller mig, at det må være i nærheden af heroppe. Nå. Håber, I har en god dag. Ja. Og var I bare chiller, og havde det fedt, selvom I nok er i skole nu. Eller i dag. Hey, det var om onsdagen, jeg skulle afsted. Åh, man. What up, man? What up, dudes? Dude. Perfect. Nå. Tak for at I så videoen. Håber I vil smide en like eller en kommentar eller noget. Så jeg vil faktisk blive rigtig glad, for jeg skal nok love at se jeres kommentar, hvis I skriver en. Ja. Peace.